Hvis du kigger med nu, så er det garanteret, fordi du ligesom mig har nogle rigtig skønne børn, der skal have noget vintertøj eller noget efterårstøj. Og i dag der skal vi snakke om flyverdragter. Og flyverdragter behøver som sådan ikke at være en stor videnskab, men jeg alligevel prøve at komme med lidt små fifs og tricks til de forskellige flyverdragter, der findes i sortimentet her. Der findes jo et utal af farver og modeller. I vores butik her, der har vi faktisk valgt ganske få modeller. Til gengæld har vi dem i ret mange farver. Og det er simpelthen fordi, vi har fundet dem, vi synes, der har fungeret for vores børn. Mine børn bruger flyverdragten i deres vuggestuer i starten af skolen og børnehaven. Og så har de også brugt dem på ski. Og det giver jo mulighed for, at man kan få en flyverdragt, som man kan bruge til rigtig mange ting. Når du skal vælge flyverdragt, så er det allervigtigste i princippet, at barnet bliver glad for det og trives i den. Og der må vi erkende, farven har noget at sige, så lad barnet hjælpe dig med at vælge den rigtige farve. Er de glade for at komme i den, så bliver det også meget nemmere om morgenen, når du skal afsted. Størrelsen, det er selvfølgelig også super vigtigt, at den passer. Flyverdragter bliver ligesom meget andet børnetøj oplyst størrelser i det, der hedder Mondo Point. Mondo Point er barnets højde, så hvis dit barn er 130 cm, så går du ind og finder den størrelse, der er tættest på. Det vil typisk være en 134. Altid med mit tip være, gå opad, så er der jo lidt at vokse i, fordi det går stærkt med de små. Flyverdragten, den skal dække barnets behov, og hvis man bruger den til både børnehave og skiløb og lignende, så kan vi starte fra det vandtætte ting, fordi vi må erkende, at der kommer mere regn, end der kommer sne i Danmark. Og her er vandtæthed i hvert fald super relevant. Vandtæthed måles i vandsøjletryk, og vandsøjletryk det fortæller noget om, hvor lang tid kan flyverdragten holde vandet ude. Man skal forestille sig, at man stiller et stort rør med vand, og det presser ned på stoffet her. Og jo større tryk den kan modstå i en halv time, desto højere vandsøjletryk. Og det går fra 0 og op til nærmest 50.000, 30.000. Flyverdragterne ser du typisk ligge mellem 8.000 til 15.000. Også nogle stykker ved 5.000. Men ligger du et sted mellem 5.000 og 15.000, så har du en flyverdragt, der holder tør ret lang tid. Selvfølgelig bliver den her vandtæthed slidt undervejs, når børnene kravler, gynger og klatrer i træer. Men det kan du selvfølgelig løse ved at sørge for at vaske den løbende og sørge for, at når du vasker den, at du gør det med noget ordentligt vaskemiddel og noget imprænering, så du ikke ødelægger den her vandtæthed. Så er der selvfølgelig åndbarhed og materialer. Åndbarheden, det er det samme, der skal komme noget fugt fra barnets krop, når de sveder og kæmper ude i skov og børnehavelegepladser. Og åndbarheden måles tilsvarende i millimeter, altså hvor meget vand kan der komme ud af stoffet. Så kigger vi lidt på de features, der er i sådan en flyverdragt her. Alle flyverdragterne i dag har nærmest det her obligatoriske rem til at sætte under støvlen. I mange tilfælde er den endda en lille knap, så du kan justere den og flytte den ud og ind. Klassikeren er også, det sker næsten for alle børn, at med tiden så får de trådt sådan en her i stykker, så kan du skifte den eller sætte en ny rem på, fordi den er på en knap eller lignende. Så er der selvfølgelig lommer. Nogle siger, jo flere lommer, jo bedre. Jeg siger, jo flere lommer, jo flere sten får du med hjem hver dag fra børnehaven. Så det kan du selv tænke over, hvad du gerne vil have. Den eneste lomme, jeg synes, jeg har rigtig meget brug for, det er selvfølgelig en lomme til at have liftkortet i, hvis man skal på skiferie. Eller et lille navneskilt. Og når vi taler om navneskilt, så er en lille sjov detalje, som blandt andet findes i de her Helly Hansen-dragter og isbjørn-dragten her. Oppe i nakken her. Tre rækker til navne, så når den mindste manden er vokset ud af dragten, så kan du trygt lade den gå videre til næste barn i rækken og påføre et nyt navn her. Der er selvfølgelig også hætte. Det er must have i en flyverdragt i dag. Flyverdragterne i dag, typisk med velcro. Det synes jeg er nemmest for børnene. En trykknap er ikke super nem at stå og trykke i, så naturligvis noget velcro, der gør det nemt for dem at komme i. Hvis du bruger din flyverdragt til skiløb også, så synes jeg godt, du kan tænke lidt i synligheden. Måske finde en dragt, hvor der lige er lidt, hvor det gør dem nemt genkendelige. En helt sort dragt, så drukner de altså sammen med de andre børn ude på børneskiskolen. Så lidt refleks eller lignende, synes jeg bestemt ikke gør noget tilsvarende herhjemme, hvis I kan gå på fortov eller lignende, så de er godt sikret. Så eksempelvis den her, det er også refleksstriber, der sidder i den her, og refleksstriber her. En anden feature, som selvfølgelig er en hel del af de her flyverdragter, det er muligheden for, at dragten kan vokse sammen med barnet. Så vi tager Helly Hansen-dragten herovre.
Så er der en lille knap her. Og med den, så er der simpelthen mulighed for at justere benets længde op og ned. Og på den måde, så kommer benet ikke til at slaske så meget ned over støvlerne og ned i vand og snask, når du går med dem. Det var sådan lige rundt omkring flyverdragten fra start til slut. Der er ting, jeg ikke har nævnt, fordi det er simpelthen helt... det er selvfølgelig åbenlyst, at der er noget justering i ærmet eller elastik. Det er ikke sådan gået i detalje om. De ting, de er bare i orden i de her ting i dag. Så er du tvivl om, hvad dit barn kan lide, så er mit allerbedste tip, sørg for at få et par stykker med hjem. Det vigtigste er, at barnet kan lide flyverdragten. Det gør din hverdag meget, meget, meget nemmere. Så køb endelig et par stykker, og så er det super nemt at returnere, og vi sender pengene tilbage dagen efter, vi har modtaget dragten. Så det er nemt for dig at komme videre i den travle hverdag. God fornøjelse.